Ah ja, sikke en dejlig dag i dag, faktisk. Der er næsten ingen skyer, og der er solrigt, og der er varmt og det hele. Nå. Men hej Annette, du kender mig sikkert ikke, og det behøver du heller ikke at gøre, men mit navn er Hamun, og jeg vil gerne lave den her video, fordi du kommenterede på den der Beatbox Facebook-gruppe omkring, om der var nogle DVD'er eller videoer, man skulle se på YouTube efter beatboxning. Men faktisk, det eneste du skal gøre, det er at søge på Google og YouTube efter beatboxning. Så kommer der milliarder af videoer, som forklarer dig, hvordan man beatboxer. Der er milliarder af videoer, som bare folk, der beatboxer også. Og det er bare med at følge efter, hvordan de gør det. Og der er også for eksempel bibliotekaren, som du kan spørge om der er nogle beatbox-videoer, de har. Men jeg tror også, Thorsten vil give mig ret her, at der er de her tre fundamentale lyde, som man skal sige, hvor man siger B, T og K-lyden. Og så siger man T-K, hvor man tager den der E-lyd væk til sidst i B og T for eksempel, så siger man, i stedet for at sige B, T og K, så siger man T-K. Og sådan er det. Altså, og selvfølgelig kræver det øvelse, men det handler bare om at gå udenfor og så bare lige øve sig med det. Altså, det sjove ved beatboxning, det er, at du ikke behøver at have nogle instrumenter ud over dig selv. Og bare gå udenfor, hos arbejde, hos børnene, hos skolen, et eller andet sted, og så bare beatbox derudaf, og så øve sig på det. Og det der det fede, jeg synes, der er ved beatboxing, det er et åbent instrument. Og faktisk, igen, du kan bare søge på beatboxing på YouTube og på Google, så kommer der milliarder af videoer med det, og til sidst, så handler det også om at komme med sin egen lyd. Komme med sin egen lyd, og så prøve at komme en eller anden mærkelig lyd, så man til sidst får det til at lyde sejt. Så man siger, eller et eller andet mærkeligt. Men ja, og det fede er, at det også alle kan lære det. Jeg er næsten sikker på, at alle og enhver kan lære beatbox. Det handler bare om at gøre det, og så prøve sig frem. Lige fra unge, til børn, til gamle, til voksne, til alle sammen. Alle og enhver kan lære det. Altså, ja. Og jeg håber, at I kan bruge den her video til noget. Og igen, jeg håber, at høre jer beatboxe på et eller andet tidspunkt. Og jeg håber også, at I kommer til at beatboxe i rigtig lang tid. Så jeg håber, I kan lide videoen. Vi ses til næste gang. Hej hej.